Vi ville gerne rive det gamle sommerhus ned og bygge et nyt. Og da vi jo har købt et lille fint hus, der ligger i et klitfredet område, så sendte vi en ansøgning ind til Kystdirektoratet. I Kystdirektoratet der sørger vi for, at de love og regler, der beskytter de danske kyster, bliver overholdt. Så det betyder, at vi ikke laver reglerne, men at vi sørger for, at de bliver fulgt. Ingeniørberegningerne de har justeret lidt på drømmene. Men i første omgang så fik vi afslag på vores ansøgning, og der var flere ting i ansøgningen, som ikke kunne godkendes. Og så var vi usikre på, om vi skulle klage, men var samtidig også bekymrede for, om det så ville trække projektet ud. Så i stedet for, så valgte vi at ringe til Lærke. Hvis man har fået et afslag, eller hvis der er noget, man er i tvivl om, er man altid velkommen til at ringe. Og så vil vi gerne hjælpe og guide dig i forhold til de regler, der er. Vi tog egentlig bare tingene og gennemgik dem en for en, og Lærke var god til at komme med nogle konkrete løsningsforslag og nogle muligheder. Lidt efter lidt, så faldt det hele jo i hak. Vi fik sendt en ny ansøgning og fik den godkendt, og om 3 måneder, ja, så forventer vi at have et dejligt nyt sommerhus, som vi er klar til at tage i brug.